Hvad så alle sammen? Okay, så i dag der er vi hjemme hos Seth. Mig, Johan, Seth. Og der er der fandme drukaften. Men gæt hvad vi skal først. Vi skal fandme have en roomtour af Seths nye lejlighed. Så hvis I er en rapachiv, så skal I ikke se den her video. Forstår jeg, hvis det er en rapachiv. Okay, nu starter rapachiv. Okay. Så starter med at komme ind. Det er jo sådan decent nok. Der har vi en gang, ikke? Og der tænker man sådan, ja okay, det er jo sådan en lejlighed, ikke også? I første toilet her. Nej, det var ikke et toilet. Første toilet. Okay. Andet toilet, så man kan høre på hinanden skide. Forældrenes værelse, det viser vi ikke for mig. Whoosh! Så drejer vi os fandme herover. Rapper vi over til mandens fucking setup. Kom nu, gutter. Oh my god. Okay, stilo, sæt stilo. $1 million. $1 million, mala. Oh, John, how you feeling, my bro? How you feeling, my bro? Jeg er klar. Jeg mener, Okay, så tjekker vi stuen nu. Ej, jeg burde faktisk ikke vise det, at folk kommer, de kommer og bruger ind på sæt, så vil de bare, Nej, døren er åben nu. Sæt har fået døren åben, Rapachiv. Hold da kæft, når Rapachiv. Hvordan synes du det er, Jo? Jeg synes det er fedt. Jeg kan mærke det frisk luft. Igen. Folk ser vi mærkeligt ud. Okay, Oliver, så hvad er det, vi laver nu? Nu skal jeg høre. Ikke? Nu skal jeg høre storytime. Ej, nu skal vi høre. Lidt farve storytime. Okay, så nu står vi her i Nido. Og i Nido, der skal vi bare have nogle shoot. Det er Føtex. Vi står i Føtex. Okay, jeg har købt en Monster, fordi at min mor sagde, at jeg godt måtte drikke Monster i aften. Er du sikker, eller lyver du på fansene? Nej. Du kan ikke holde mig til de masker nu. Sig, når du filmer. Ja, jeg filmer nu. Filmer du nu? Bip. Sukker søde artiskukker lige til den friske fornemme mund. Det er faktisk marineret. Prank challenge. Prank. Drip. 210 kroner, 25, 53 og 22.000. What's up, vlogger squad? Fuck, så Det. Nu slukkede musikken lige, men vi hygger os lige nu. Vi drikker ikke øl. Vi drikker ikke øl, så det er jeg gemmer det, fordi det skal være sejt. Okay, hvad gør du, John? Jeg drikker energidrik. Nej, hvor er han skønt. Og der er pizza. Film på mig. What? Jeg drikker ikke øl, men jeg har bare... 27. Eller... jeg er stiv. Film. Shit, du er stiv, bror. Vandfald. Nej. Nå, sådan her, Wallaji. Er du okay? Ja, jeg filmer dig lige nu. Nej. Kan 112 sæt blackouter på en lørdag aften? Kold før 9. Hvor er det godt. Okay, så klokkemester Oliver har lige lavet en drink. Bare lige så I ved det. Så slukker den altså for musikken, hver gang jeg begynder at filme. Ellers så hører vi altså Elvis og de frække mand. Vi har Jeg sang. You know, Light, no light. light. Jeg er ikke sikker på lige nu, men gutterne synes som bare, det ikke jeg var for mere alkohol. Hvorfor er det, jeg ikke må få mere alkohol? Sig til mig, hvorfor jeg ikke må få mere alkohol. Fordi du bankelam, og jeg sidder fischer. Og hvad så? Må jeg ikke godt være bankelam, uden I skal rykke på mig? Jeg ikke have bankelam. John, jeg mener John. Jo, men jeg må ikke lægge af det. Og hvad så? Nu er vi skal ud og gå en tur. Så vi begynder at gå en tur. Og jeg vil sige en 7,5 ud af 10, fordi du burde være lidt mere friske. Godt være lidt mere friske. Jeg har lidt, altså jeg kan godt mærke, altså, fordi vi har gået den her tur, også sådan, så man kan... Vi kommer tilbage hjem igen, så drikker vi et bankelam igen. Der er sådan en der dreng, som der åbenbart prøver på min kæreste, hvilket er... Pow. Nej, lad mig forklare. Okay, så nu har vi lige
Vi har for det første betalt alt for meget for en kebab. Og vi laver et review lige om lidt, hvis vi er vågne. Så vi har lige fået vores... min det er en durum kebab, halløjsa. Min er en durum kebab uden onion tomat. og tomat. Nå, jeg skal stile i dag. Hvordan smager den? Smager godt. 9,5 ud af 10. 9 ud af 10. Jeg giver den 8. Min må godt have haft. Med dressing, og så den der er lige for meget. Der er lige for meget rulle i forhold til dressing. Du har da lige taget en slikkebind. Hvordan føles det? Det kan jeg ikke. 1, 2 ud af 10. Og gutterne. Jeg kan ikke zoome ind her, men de går derovre. Forstår I sådan min dans-agtig? Og så, ja. Vi har lige købt noget kebab, og vi har lige spist det. Og vi er sober. Ej, det der må du ikke gøre. Og måske, ej, det må du godt. Yes. Vlogger Squad! Vi er simpelthen færdige med at hygge efter Johannes Dankestil. Jo, nu tækker! Tekkes kids. Tekkes kids. Tekkes kids. Nej! Alexander, han er blevet horny. Det er sådan en trivkakao. Trivkakao! Den er trikkelår! Cola-kakao! Pøj, pøj, Vlogger Squad! Okay, gut. Nu skal vi simpelthen til at prank Johan, og det bliver en sindssyg prank. Shh, derude, så han ikke hører os. Åh, de lille... Øj, prank challenge. Challenge, challenge. Det gjorde det der. Natten er ung, klokken er kun 5, Johan, tag dig sammen. Ej, et fucking kys, tag lige sammen. Har du ikke en kæreste, der hedder Sofia? Er du klar til en prankster? Vloggen er klar til en prankster? Tuder lidt mere. Og i Vasser-vloggen, det er uheldigvis nu blevet fucking lyst udenfor. Jeg lægger mig til at spille skuespil nu. Johan, lad os rundt. Og gutterne, de blackoutede. De fucking blackoutede. Lad mig kigge. De fucking blackoutede, gutterne. Hvis lige vi er rigtig fulde, bare drej rundt. Det snorer til. Hashtag stiv på en torsdag. Det snorer. Ej, shit. Gud, fuck af. Challenge prank. Ej, gud, ærligt, gud. Næste bord, kom with you. Ej, gud, lad lige være. Hvad siger ærligt, gå væk. Food. I can't wait to get here. Gud, stop. Lad mig lige se klipsene, vi lige fakede. Vi har ikke fake. Nå. Okay, så klip nu ind igen. Hvis du bare holder den lidt længere tid, så klipper jeg det, og så er det fedt. Vi kan snyde dem til at tro, vi alle sammen er blackout, og så filmer den sådan på. Okay. Så vi lader som om, at jeg har stillet kameraet. Ja. Okay, 3, 2. Er du klar? Hvornår gør vi Ja, jeg gør. Fuck, var det blevet lyst udenfor. Det er også det, man gør. Det der sker. Don't do alcohol, kids. It turns out to be light. Fake er blevet outet igen. Er du klar? Nu! Så skider Johan også. Men den er fuck. Men Johan, han får lov. Så skider han også. Jeg fik det på video. Så den er også en svampebrud. Gugu gaga, morbe is the thing. Morphe is the thing. Morphe is the thing. It's fucking day, bitches.
Fuck, hvor jeg er fuld lige nu. Det var faktisk bare en joke. Indtil det kan en joke med. Prank ham. Musen hedder Trille. Det var noget, der var med sådan en taber, synes jeg. Det er fucking lyst, Uffe. Det var så klipper. Du er honest fucking grimt, Jordan. Altså, du var helt sød. Hvor er det dårligt. Hvad hedder grisen Gulli? Gris. Det er en gris. Og så. We elbow kids om... Outs about for alkohol. What? Jeg lige vågnet for mit blackout, hvad der skete. Kan du huske? Jeg kan slet ikke huske, hvad der skete i går. Det kan jeg heller ikke. Men i dag er en ny dag, indtil videre dag. Hvad er det du... Hvad er det sidste, du husker? Hvad er det sidste, du husker? Jeg tror, altså, jeg må prøve at være Tivoli. Wallah, bror, det er altså 3 dage siden. Ej, men for fucking af. Fuck, kom så. På min finger, Jordan. Take. Er den startet? Ja. Nok om det. Jeg er ikke lige frem 5 på der pisvær lige nu. Men det... Film på, jeg har nået det. Okay. Og sådan tilbage. Okay. Jeg død. Hvad tror jeg, Jordan, det er? Tror det er en action movie eller noget? Jeg prøver at sove. Hvad skal jeg? Status er lige nu, Status er, at Sid ikke kan finde sin telefon, og han er fucking dårlig humør at ses. Bare ikke lige nu, jeg er virkelig lige nu. Okay. Så nu er klokken 7:30. Der var stemning, og nu tænker jeg ellers bare, at gutterne, de skal hjem af, og så... Ja, mig og Jordan, vi skal hjem nu. Vi tager bare hver en tog, der fucking er seriøst. Og Jordan prøvede at sove sådan 6 gange. Ja, Jordan vi kan se, som vi så på det tidligere klip, så fik han ikke rigtig lov. Ja, det går også ligegyldigt seriøst. Det er også der bestemmer, om Jordan må sove eller ej seriøst. Det bliver da også næste vlog, eller næste gang, måske, for der vlogger vi det også. Ja. Så det var hyggeligt. Vi ses i næste video, ikke? Gerne en anden dag også. Hvis du en dag er alene hjemme, så inviter os. Så kommer vi. Vi ses. Pow. Og så... Nu skal du slå.